Velkommen til endnu en video. I dag så skal jeg spille lidt Scout med normalt scattergun, Mad Milk eller Mutant Milk, det er et reskin. Og så Hamshank, næsten normalt stop loadout. Bare jeg har Mad Milk. Mit yndlingsloadout for Scout er også det jeg bruger mest, når jeg spiller Scout. Som sagt, måske har jeg set min, jeg havde engang en Current Event. Jeg har solgt den. Så jeg tror jeg kommer til at købe en ny form for scattergun, nok en feste. Jeg overvejede en Australian før i tiden, men der er andre Australian, hvor jeg hellere her. Men han crit? Hvordan? Nå, han har sikkert ikke critical der. Okay. Mad Milk, okay, har jeg brugt? Hvad? Jeg husker ikke at kaste Mad Milk. Det kan godt være, jeg bare... jeg fik ham. Eller... Jeg fik scouten. Som sagt, jeg er ikke så god scout. Jeg kan godt lide at spille med. Fuck, jeg dør. Hjælp. Okay, min mand med at gøre mig lidt af klar. Oh yeah! Forget. Sorry. Det var selv det. Jeg ved ikke, hvorfor det er så vigtigt at tårne. Efter at være kill. Jeg vil sige, at snipers tårns, de går bare virkelig. Det er sådan, de er nærmest skabt til at tårne efter et drab. Ja. Men hvis min skadevold var stadigvæk killstreak, min Current Event. Hvis jeg stadigvæk havde min Current Event, tror jeg så... Hvor mange kills fik jeg ud over de der critical? Eller de der ved, da vi vandt. Jeg tror kun det var 3. Det var 3? Nej. Ikke meget. Ikke så vigtigt. Ja. Okay. Boom, bitch. Jeg mistede min Hamshank, så der vi killstreak, så... Ja. Yeah. 6 kills. Ikke død? Okay. Ja, det er ikke så fantastisk. Men, det der andet. Bitch. Der er en soldier. Nå, han er død. That's fine. Okay. Yeah. Jeg synes det går fint nok. Jeg tror jeg var dårlig skarp. Nej, okay, så god er heller ikke, men ned. Jeg vil sige, jeg er okay. Okay, skarp. Jeg er ikke lige så god som den Goldroth. Eller Rune. Fuck. Jeg skal op, du lige på en måde rundt liv, fordi du havde med på. Eller midt ikke. Yay. 9 kills. Hun har været død. Det er nok. Givet min Current Event var min scattergun var lige var killstreak. Nej. Okay. Kom. Nej, møg. Jeg var den bedste, fordi jeg havde en fucking killstreak. Det står der bogstaveligt til, jeg var bare den bedste. Eller jeg fik den højeste killstreak. Drabshøj, fuck det hedder. Måske også den eneste, der havde det. Jeg ved ikke, hvad du får se. Hvad er det der? En soldier. En masse scouts. Attack of the freeze and play scout. Scouts, ikke scout.
tag on det. Fuck det. Nu er det måske lige vigtigt, at vi overlever os. Det er dårligt engelsk. Jeg ved ikke hvorfor. Kom i hovedet nu. Medic. Der ved jeg medic. Det er sjovt. Jeg har en lille historie, eller ikke en historie, men noget lidt sjovt om den her amusement. Jeg på en hotdog. Da jeg købte den på markedet, ikke, så købte jeg det fra en, selvfølgelig. Og så noget tid siden, nogle måneder senere, jeg tror, jeg købte den, jeg tror, ja, det var i september, hvis det er. Jeg vil se september, oktober, november, december. 4 måneder, ja, omkring 4 måneder siden, i hvert fald. Så på et tidspunkt, så var der på et tidspunkt, hvor jeg spillede Harvest, mappen Harvest, til så. Og det sjove er, så blev jeg venner med en, jeg tror allerede, det var regnet. Ja, jeg vil læse det så. Og så, det der så skete, det var, at hvor jeg blev venner med ham. Han havde også, jeg fik også traded en del med ham. Jeg skulle nogle eller heavy, eller jak. I hvert fald. Og så fandt jeg ud af, åbenbart, at uden jeg vidste, det var ham, så var det åbenbart ham, jeg købte hotdoggen af. Nej, okay, jeg skal lige til at bruge den. Nå. Ej, mor, vi døde lige der. Men jeg havde blevet ked, så døde 2 gange. Jeg synes, jeg har klaret mig godt i forhold til de andre gange, jeg spiller scout. Jeg føler også, jeg kan nemmere tale. Det er også fordi scout er sjovt. Det kan godt være lidt som om, det er en anden klasse. Okay, det er ikke helt. Scout er ikke sådan en ny klasse. Pyro er. Ja, jeg elsker Pyro, og det står jeg indrømme. Samtidig hader jeg sådan. Ja, det var random, okay. Det var det. Okay, et kædesflæk ind i det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg elsker den her map, på grund af, at den virker så arena-agtigt, jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes ikke, control-pointene virker så vigtige i den her map, det er bare sådan lidt. Selvfølgelig skal du ikke. Selvfølgelig kan du kontrollere dem, hvis du skal vinde, jo selvfølgelig, men jeg føler bare ikke. Jeg kan rigtig godt lide den her map. Hvad hedder den nu? Står det ikke, hvor kan jeg ikke... Nå, standing. Standing, ja. 3 control points. Okay. Okay. Og der er henne. Skal vi prøve at nakke ham? Det kan godt være, vi dør. Fuck det. Øj. Hvad skyder jeg? Hvad er det? Okay, jeg har 15 kills. 3, eller nej, jeg er 15 kills og 3 døde 3 gange. Det kan godt være, det ikke lyder så meget for jer, men altså, for mig, når jeg spiller scout, så er det sådan, jeg får sådan 2 eller 1 liv for hver. Nej, 2 kills for hver liv omkring.
Møj. Goddammit. Dennis. Fucking Dennis. Jeg ved ikke... Og det var mig, jeg husker, at jeg havde en eller anden jakke på. Ham der solgeren, jeg blev pludselig bange for. Jeg ved det ikke. Ja, det er også. Jeg spiller Milk. Okay. Hvad er det? Nej. Hvad er det? Ramte jeg over? Nej, jeg ramte ikke nogen. Fuck that shit. Goddammit. Pas på med et håndkald. Du kunne jo dø. Ligesom før. Eller ligesom nu. Eller, ja, jeg ved. Hallo? Nogen heavy, jeg hørte den zombie slå. Hvor er den? Der. Der er en baby mig. Det er skørt. Shit. Why do you follow me? Why? Var det at tale? Eller ikke rigtig tale? Det var meget. Nej! The fuck? Don't feed the trolls. Hvorfor ikke? Hvorfor? Er der nogen dernede? Der er en demo med. Sentry. Det er hvad? Ja, hvis jeg skyder den, med mindre der kommer en eller anden. Er der en ingeniør? Fedt. Ja, Sentry. Okay. Hvad laver du der? Igen derfor jeg var rolig. Nej! Goddammit! Dumme ingeniør. Ingeniør. Hey! Aha, pinde. Okay, vi går efter sniper, og så har vi måske lidt af. Okay, Eat it, fatty. Jeg går lige hen. Han opdagede mig overhovedet. Jeg går bare, jeg stod bare. Det var sjovt. Okay. Mælk. Yes, okay. Double dominate. Oh, no. Damn it. Okay. Hvor mange domineringer? 3 domineringer. Nice. Jeg fik 2 i et. Nice. 3. Jeg tabte. Men det fik jeg. Gæbe. Det var også gerne. Skal vi hamshake ham igen? Det kan godt være,
Opdager han det ikke? Opdager han det kraftedeme ikke? Hvordan fanden kan jeg vinde? Har han for travlt med de andre, eller? Nå, jeg ved ikke, om det er godt til, men det er bare lidt sjovt. Så er det nemmere at drikke end hemmelig. Suicide. Eller ja, fuck det. Han dræbte sig selv. Det var spark. Bitch. Og der er ingeniør. Der er en ingeniør. Fordi det. Fucking man. Ugh. Det er kæt what. Ja. Okay. Jeg prøver ingeniør. Var noget nyt? Nej, faktisk ikke specielt. Det ser måske hele tiden. Nej, det kunne jeg ikke. Goddammit. Dominated. Hvem dominerede? Jeg kan ikke se nogen dominering. Det er også der. Men hvem bliver domineret? Okay, nu er der en, der bliver domineret. Nu har jeg lige lidt. Nå, det er det. Shit. Kan vi danse lidt? Eller det kan flyve væk. Mi. Ja, det er fucking okay. Jeg ved ikke, hvorfor det er. 3 runder. Yes. Selvfølgelig er den ingeniør. Ja. Det er fucking Maxter. Den der ingeniør rykker op, ikke? Så bliver pisse sur. Okay, den er ødelagt. Sindssygt. Ja, ødelægge den før, du får sat den op. Eller hvad? Altså, ja, okay, han døde. Okay, det var hurtigt. Fordi ellers var den fandt. Dammit. Nej. Hjælp. Nej! Nu er det kommet ind i sporene, kraftedeme. Okay, vent, 2 sekunder. Han dominerede mig. Og så var der en anden, der fik hævn på mig. Jeg troede helt, at det var, hvad hedder det, at det var, også, jeg fik hævn på ham. Jeg flyver på ham. Hvad betaler jeg sgu den anden? Den her. Åbner lige ud. Er der nogen der? Nej, det er det kontrolleret, eller hvad, what? Ja, okay, lad os bare danse. Vi tabte dem. Lad os danse. Det. Ja. Ui. Det er det. Hvorfor er det med den efter? Nå, okay, tak. Great.
vampyr bliver ikke ramt. Okay, vi skal... Vi ramte ikke nogen. Nå jo, det gjorde vi faktisk. Hvordan? Jeg er lidt glad for at være medicen. Eller jeg er glad for, at han healer mig. Okay, hvad er det? Emergency sentry? Okay. Okay, hvad er det vel? Boom, bitch. Jeg tror, jeg har fået en kædestrik nu. Eller en kædestrik på 5. Nå, det var Sanctuary Sentry, heldigvis. Og så ødelægger spillet. Ja, okay. Ja, jeg er lidt med det. Hej. Hvad vil du? Hvor over? Okay. Skal vi vente på Matt Milk? Ja. Nej, om lidt. Så. Okay. Lift up medic. I didn't have the right power. Eller medic. Det var medic, jeg tror jeg. Ikke godt. Han er tilbage. Thanks. Okay, er der nogen, vi kan... Ja. Det var ham der ikke langt med til. Jeg ved, om vi kan hamshake ham igen. Hamshakede vi ham? Jeg mener det sidste. Vi har kun dræbt ham med handshake. Nej, ikke at nej. Okay, hvad fuck var det? Det er spine. Jeg er helt forbi ham. Goddammit. Nice. Nej, okay. Kom nu, er der ikke nogen, der gider her for? Nu. En eller anden. Okay, det fatter jeg ikke helt, men okay. Bare en eller anden, jeg er ligeglad. Hvem der? Om det... Ja, kom her, ja. Bare. Kom så. Yeah. Godt, jeg skal komme afsted. Skal vi hen? Nå, okay, det var det var da også sådan. Ja, Batman. Se, han hiver mig. Dejligt. Fantastisk. Lidt. En heavy. En gang dræbte vi ikke. Nej, dræbte ham ikke engang. Okay. Okay, medical. Vi tager lige medical. Okay, kom her. Hey, okay. Så er du færdig. Så er der heavy. Jeg ved, man kan... Hvorfor går du ikke ind i dit egen... Hvad hedder det? Ja, never mind, jeg ved, hvad jeg mener. Spawn! Nej, fucking! Goddammit. Ikke 007. Ikke på det, så please. Eller, det vil sige, jeg er ligeglad, men ja. Okay, hvorfor tog han det? Okay, der er en sniper. Nej. Det er væk på, det gør, okay. Hvor kommer han ind?
Der er mange freezer plays. Ja. Kom med. Hey. Ikke mere. Nå, men jeg fik ham. Gør jeg ikke? Jo, det gør jeg. Det er bare dans. Skal sådan noget ammo. Nej, møg. Damn it, god. Jamen, jeg tror, det var denne video. Så synes jeg bare næste gang.